Jamen, kun hold op, folkens, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen til kanalen. Det er Tobias her. Vi er i gang med noget mere redigering i DaVinci Resolve. Jeg har fået nogle spørgsmål vedrørende med nogle effekter. Og nu kan vi lige prøve at afspille lige den her video her, så kan vi lige prøve at se, hvad det egentlig kan komme til at gå ud på i denne video. Og jamen, som man kunne se her, det var jo egentlig bare en lille YouTube shorts, jeg egentlig har fået lavet her, kan man sige. Som man faktisk allerede kan se på video, kan man sige på kanalen, den her lille YouTube shorts video, jeg har lavet med BeamNG Drive. Jeg vil ikke gå så meget i dybden her med hvordan jeg har fået lavet med kameravinkler og sådan noget. Hvis man gerne vil vide, hvordan jeg har fået lavet det med kameravinkler her i spillet, så vil det være en anden video. Man skriver gerne noget i kommentarfeltet, hvis man ønsker at se det. Men lad os lige egentlig prøve at se her. Hvis vi bare ser på, hvis vi bare tager hele det her, og så siger vi, og vi starter forfra, så er vi lige her, delete selected, sådan der. Så har jeg heroppe, hvis man har set nogle tidligere videoer, så ved man egentlig, hvad det her går ud på. Det er som sagt, jeg har min masterbind her, ikke? Hvor jeg har min Tobias Gaming, kan vi sige, det er de ting, jeg bruger til min YouTube-kanal. Jeg dobbeltklikker her. Og så går ned på den her, fordi jeg fik lavet det her en timeline, kan vi sige, mappe. Og det vi har valgt lige i øjeblikket, det er en YouTube Shorts. Eller for eksempel noget, der kan bruges på TikTok. Eller Facebook, hvis man har det. Eller også på Instagram, hvis man endelig skulle ud på det. Men lad os nu se her. Vi har som sagt en YouTube Shorts timeline vendt her, og det kan vi se her, den er jo, kan man sige, vendt som man kender. Og så har jeg selv hovedvideoen her, som jeg har optaget ind i BeamNG Drive. Den slæber jeg hele vejen herned. Sådan der. Bum. Sådan der, hele vejen over med dig. Og hvis man vil se, så kan vi prøve at se, hvordan videoen egentlig ser ud. Og der kan man se herinde, hvis vi lige zoomer lidt den her, hvad jeg egentlig har leget med. Jeg har leget med nogle forskellige ting inde i selvstedet, kan man sige, BeamNG Drive. Men meget af det her, som man kan se her, der har jeg bare gennemgået, set hvordan er lige egentlig videoen så ud, da jeg egentlig fik lavet den inde i selveste BeamNG. Og så har jeg selvfølgelig brugt OBS til at optage alt det her. Men det jeg så skal bruge her, det er det der kommer hernede. Det skal man lige være opmærksom på, hvis man nu laver sådan nogle optagelser, som jeg gør for eksempel. Hvad man skal bruge her, ikke? Det kan man se her, der har vi hele videoen. Og det kan man se her, hvordan jeg har lavet med de forskellige ting og sådan noget, kameravinkler og sådan noget, der er inde i BeamNG Drive. Og så ud fra det har jeg lavet en shorts. Men det vi egentlig kan starte med at gøre her, det er som vi kan prøve at se her. Jeg kan lige zoome ind på timelinen her. Og man kan også se hernede, i selveste lyden, at det er her, kan man sige, lyden på bilen starter. Jeg vil gerne have den startet lige lidt før. Så derfor går jeg ind og tager min cut tool her. Og klipper den der. Det jeg så vælger her og sige, den her, der er højre klikker. Trykker på Ripple Delete. Fordi så sætter den som en hel video helt fra starten af i timelinen. Så nu kan vi prøve at se videoen her. Sådan der. Det er selvfølgelig at ved det. Det er, når nu vi snakker den shorts her, så kan der gøre sådan nogle ting. Og inde i OBS, der har jeg så gjort selvfølgelig det her, at jeg normalt har en mikrofon, kan man sige, til at optage et separat lydspor, og så til, kan man sige, spillets lyd og video. Så hernede, der er mikrofonen, som vi kan se, den hænger sammen med selve hele timeline. Det jeg kan trykke på, jeg kan trykke på Alt-knappen på en computer, eller Command, igen hvis man har en Apple-computer. Men alt her, fordi nu er det så Windows, jeg har, og så kan jeg faktisk kun min lydfil, altså det vil sige min mikrofon. Den skal jeg ikke bruge. Så højre klikker igen, trykker på Delete Selected, fordi nu har jeg så faktisk kun den her. Og det jeg så vælger med den her, kan man sige, det kan være lidt hovedklippen, som man så på den færdige ting, jamen så var den faktisk zoomet ind. Så det man faktisk skal gøre,
Og så udover, man selvfølgelig kan bruge, kan man sige, video-zoom her. Så kan man zoome den godt ind der. For eksempel. Hvis man synes, det er fint der. Det man kan gøre, det er, at man kan trykke på markere den. Trykke på Alt. Og gøre sådan, at duplikere den faktisk. Og den her, den skal jeg så have flyttet derom, eller hvad? Nå, nej. Det vil sige, nej, den duplikerer selvfølgelig også alt heroppe. Så hvis den ene video, den sætter vi lige på normal, og så sætter vi lige den anden ned under igen. Sådan, så man kan se her, nu har jeg faktisk 2 videoklip inde i hinanden. Jeg håber, I kan følge med. Vi har 2 videoklip inde i hinanden. Det vi skal gøre, det er som sagt, den bagerste herom. Den der. Det er den store her. Det er den første. Video 1. Husk på det. Fordi hvis den gerne vil have den ovenpå, en videoklip ovenpå, jamen så er det selvfølgelig video 2. Men video 1. Som du kan se, jeg har lavet noget. Jeg har lavet en blur-effekt. Kan man sige en Gaussian blur, som vi kalder den. Så går vi ind i OpenFX. Og herovre i siden. Tager Gaussian blur. Venstre. Museknap holder den inde. Og trækker den hen over den videofil, man gerne vil blur. Og så kommer man så herop i effekter. Jamen så kan man få lov til og så kan man få den bløde så meget som man har lyst til. Men jeg bestemmer selvfølgelig selv, hvor meget man skal bløde den ud. Det vi selvfølgelig skal, er videoklip nummer 2. Den skal vi også lige have zoomet lidt ind. Og derfor der kører vi lige videoen helt tilbage. Fordi som man kan se her, hernede på den af den video jeg har, gør lige normalt igen, der har jeg den her lille replay button, som jeg brugte i BeamNG. Den skal vi ikke have med. Så den skal vi på en eller anden måde, skal vi bare lige have den måske lidt ud. Ikke? Og det jeg tænker, det er sådan, når vi snakker shorts, så må det gerne fylde lidt. Så man kan se det jo, kan man sige, på en telefon. Men lad os lige prøve at se, hvordan det egentlig ser ud her, når nu vi har de her ting sat sammen. Og der. Der valgte jeg at sige, jamen, der skal jeg simpelthen have et klip. Og det man kan gøre, hvis man egentlig gerne vil have sådan, så det hele klipper sammen, også så det man markerer. Man tager sin venstre musknap, holder den inde heroppe, lige ovenover alle sine klips. Holder den inde, trækker nedad mod ens højre side, så man markerer alle. Kan man sige, klips delene. Og så højreklikker man, og så siger man link klip. Så det vil sige, når nu jeg trykker på den der, så er alle klippen linket. Så det vil sige, hvis jeg går ind og klipper nu her, jamen så klipper den det hele. Så det vil sige, også passer med det, der er i baggrunden. Så tager jeg min cut tool, fordi jeg tænker, her der skal jeg have et klip. Og hvis vi er sådan helt nøgterne, jamen så skal vi faktisk egentlig ikke have. Klikker lige ud af her, så trykker vi på Alt-knappen. Behøver sikkert 2 lydspor. Det er dumt. Fordi det er kun én lydspor, jeg skal bruge. Hvis man gerne vil bruge den selvfølgelig. Og deselektionerne der. Og her kan vi se, der fik jeg lavet mit cut. Og så kan man lige sådan trække sin player. Her, ved at holde museknappen inde. Trække den stille og roligt. Og sige, jamen hvor er det, jeg skal klippe ind henne. Nu skal vi se, hvornår er det, bilen kommer ind i billedet. Den kommer cirka der. Man kan også bruge sin biltaster, hvis man har lyst til det. Hvis man gør det lidt mere. Men jeg tænker, det er der omkring. Så laver jeg et cut med der. Og som man kan se her, jamen lige nok det her, det har jeg faktisk ikke brug for mere. Det er simpelthen spil. Så tager jeg det, der hedder Ripple Delete, og Ripple Delete gør jo det, at den trækker det sammen. Så det vil sige, når nu jeg starter forfra igen her, afspiller tidslinjen, og så kommer den direkte over i den her, hvor den bare kører, og kører. Og der kan man se, det synes jeg jo ikke ser godt ud. Altså jeg ved, det var noget, jeg bevidst lavede, kan man sige, da jeg optog det. Jeg vidste, at jeg måske vil lave disse jump cut, som man kalder det. At den kommer der omkring. Der. Så klipper vi igen. Og så trækker vi tidslinjen hen
Igen, man kan jo bare bruge sin piltast, hvis man har lyst til at bare holde den inde. Og jeg vil sige deromkring. Så laver vi endnu et cut. Højre klikker bare på det hele der. Og ripple delete. Når vi så tager den her og afspiller den igen. Så kommer den over der, hvor jeg kører. Sådan der. Og der fik jeg lavet et jump cut automatisk, kan man sige, inden i spillet. Det er meget fint nok. Og igen, som vi kan se her. Der igen. Der kan vi se, der får jeg lavet sådan en mærkelig sving med kameraet igen. Og det tænker jeg, det gider jeg ikke at have med. Så jeg kører lige nogle frames tilbage, og ved at bruge piltasten, man kan også bruge musen til at drag, kan man sige, så efter tidslinjen der. Men det man kan gøre, det er, at man som sagt man bare kan bruge musetasten her. Sige, jamen, der for eksempel, ikke? Cutter jeg lige der, og kører det længere frem, og siger, jamen det er det, jeg faktisk gerne vil have, at den skal cut ind i det hele. Og hvis man gerne lige vil, så kan man selvfølgelig lige zoome ind på ens tidslinje ved at bruge den her over, plus og minus knappen. Og igen, højreklikke, ripple delete. Så skal vi se her. Sådan der. Ja, fantastisk. Og igen, automatisk jump cut, jeg havde fået lavet i. Sådan der. Og så ved jeg, det er jo der omkring, kan man sige, at jeg stopper videoen. Og hvis man gerne vil det, nu fik jeg så optaget noget ekstra bagefter. Det valgte jeg så ikke at tage med, fordi det synes jeg ikke var godt nok. Så det vil sige, hvis man synes, det er fint der, kommer man den her højre klikker igen, og bare delete selected. Boom. Jamen så har vi faktisk et færdigkottet, kan man sige, i klip. Du kan lige kigge den igennem her, om man synes, det er fint nok. Bilen kører videre der. Den her kortet der. Yes. Og vi kan komme et kort med her lige om lidt. Og den der, hvor man kører igennem. Fint, der ja. Så det der egentlig handler om, når man egentlig laver sit projekt, det er man egentlig, før man egentlig tænker på at komme effekter og sådan noget på, det er, at man kigger på, hvordan ser man video ud. Er der noget, der skal cuttes, er der noget, der skal klippes ud i selve videoen, der ikke skal med, for eksempel. Nu vil jeg så prøve at sige, nu fik jeg jo, kan man sige, lavet nogle effekter med nogle forskellige logoer. Dem har jeg allerede fået lagt ind. Der har jeg en BeamNG logo, jeg har fået. Hvis man går ind og siger højre klik, import media, og så finder man på sin computer, hvor man nu har sine ting, og der har jeg alt muligt mærkelige ting her. Og her der havde jeg så et logo med BeamNG, som jeg brugte, for eksempel. Ikke? Den vil jeg jo gerne have ind til at stå øverst op, sådan, så folk kan se, jamen det er faktisk en BeamNG-video, det her. Okay, jamen, så kan jeg også vælge at sige, hvor jeg vil gerne have den ind. Der omkring, for eksempel, ikke? Den skal være der. Og som vi kan se herovre, den er automatisk selv-selected, kan man sige. Der er transform, hvis man trykker på drop-down her. Transform, der er crop, dynamic zoom, open effects der, fusion overlay, og noget andet. Men det jeg bruger her, det er transform. Det er simpelthen for at rykke logoet. Så rykker jeg logoet op. Øverst, nogenlunde øverst op i videoen. Der, sådan der. Og så kan jeg tage den væk, så kan man se, hvordan ser det ud. Og så kunne man også se, jamen jeg faktisk har lavet, i videoen havde jeg faktisk lavet en decideret titel. Så trykker jeg på titles, og så scroller jeg ned. Og der kommer en masse nye ting her i det nye DaVinci Resolve. Der kommer hele tiden opdateringer, så man skal hele tiden huske at holde den opdateret. Og det var noget nyt, noget jeg selv så. Der er for eksempel en circus, det var sådan en som den her. Comic title. Den kunne jeg godt lide. Jeg tænkte, det var rigtig fed. Den tager jeg ind over der. Og så stretcher den out, så den følger resten af den her. Den her skal jeg selvfølgelig have rykket på. Den skal vi have rykket herop. Og når man så har markeret den, så kan I se herovre i højre side i video, jamen der er noget, der er tekst. Og så står der sample, og det sørger også det, der står på der. Men det jeg kaldte den, det var selvfølgelig hvad? Og det jeg kunne gøre, det er, at jeg trykker på return-knappen, så hopper den en linje ned, og så Dune Kicker. Sådan der. Det jeg så lige kan gøre, det er, at jeg kan lige justere den lidt der,
Og så kan man se her, der har vi størrelsen, hvis man synes det er for stort. Så man får det lidt ned. Sådan der, så den ikke fylder for meget. Og så er der noget, der er tracing. Når man ser på tracing, det er hvor meget skal den sådan strække det ud, for eksempel, ikke? Jeg synes, det var fint deromkring. Og så en line spacing, det er hvor meget linje der skal være mellem the og the Doomkicker. Og hvis man kan have lidt til det sammen, så kan man selv sidde og lege med at køre slideren frem og tilbage. For eksempel lige med den her teksteffekt. Og så kan jeg rykke den lidt længere op, hvis jeg vil have den lige til at fylde lidt mindre på selve hovedfilen, altså videofilen. Og så kan vi prøve at se, hvordan ser det egentlig ud, når vi sådan kører den. Prøv at se, og så kommer den nu her. Bum, Doomkicker. Bang, ser det ikke også. Og hvis man for eksempel siger, jamen det skal være rigeligt, der behøver det ikke være med, så kan man så trække ved at holde sin musknap inde. Kan man så, når den her kommer frem, den her, med de to piler siden, så kan man så slide den baglæns til der, hvor ens tidslinje, eller markeringen af tidslinjen er, der hvor man er i videoen, og slide den tilbage. Hvis man kun vil have det her til at fylde det der, for eksempel, ikke? Vi prøver at se. Bum. Dukker det op igen. Kommer Doomkickeren frem i billedet. Bum. Og så kører videoen ellers bare derudad. Men det, hvis man så sådan en, hvad jeg har lavet faktisk, så har jeg faktisk været rigtig fræk. Og proppet nogle effekter ind. Og det der kalder for video transitions. Altså video, kan man sige, overlapninger, kan det. Og der havde jeg brugt sådan en som blur. Den placerer, som man kan se her, man kan placere den i tekstfeltet indeni eller lidt udenfor. Så det vil sige, hvis den er lidt udenfor, så starter den allerede lidt tidligere med at blø ind, for eksempel. Og det gør det samme med den logo, der er herinde. Og det man også kan gøre, hvis man gerne vil have det til at blø ud i den anden ende, så kan man også gøre det der. Der, for eksempel. Og der. Så nu kan vi prøve at se, hvordan ser effekten ud. Og den lige skal arbejde lidt. Bum. Og blø den ind. Og så blø den ud igen. Ganske simple effekter, hvis man har nogle tekster, som skal ind ud. Det jeg så egentlig faktisk har gjort, kan man sige, med starten af videoen her, det er, at jeg havde taget den her lydfil, og så kan man sige, gå op i audio, og skrue den lidt højere op, for jeg vil gerne have, at motoren, når den startede, så lader den lidt højere. Og så valgte jeg faktisk, at der ikke skulle være noget lyd overhovedet, så derfor havde jeg valgt at markere disse tre her, som er de sidste del, og så valgte jeg at sige, at audioen skal bare helt ned. Fordi jeg valgte at bruge noget musik. Det musik, jeg bruger, det er en person, der hedder Harris Heller. Ham kan jeg ikke klart anbefale. Det er copyright-free musik. Så det vil sige, at du får ikke en copyright strikes via YouTube ved at bruge hans musik, fordi han simpelthen lavet til folk, der gerne vil lave noget, kan man sige, content, uden at få problemer med musik. Han laver alt mulig musik, man kan bruge derinde, man kan bruge mellow musik. Jeg var inde og finde en rock, kan man sige, plade, hvor jeg fandt den her sang her, det hed Kill It Anyway. Ganske spændende nummer også, og så får den til selvfølgelig kun at fylde det, som mit eget klip fylder. Og det man så kan se her, så kan vi starte den for, man kan prøve at se, hvordan det hele lyder sammen. Og der er simpelthen skruet ned for lyden, så man kan høre, at jeg skruer stadigvæk ned på lyden på... Det er lidt højt det her. Jeg skruer lidt ned for det. Og den der. Men så følger den som sagt helt videoen igennem. Og så det jeg tænkte, da jeg lavede den her video. Jeg tænkte, ja, vi skal selvfølgelig fade lidt out her omkring for eksempel, ikke? Det man kan gøre, det er det fede ved det her. Det er som sagt, når man markerer den. Jeg behøver ikke gøre det der igen. Væk med dig. Sådan der. Kan jeg bare sætte den der. Som man kan se her, når man har markeret det, så kommer sådan en hvid kasse frem. Det er simpelthen en fader. Man bestemmer, hvor langt henne skal den begynde at fade. Og samme kan man gøre med en underliggende video, så det hænger lidt mere sammen. Og så kan vi prøve at se, hvordan ser det egentlig ud. Men
musikken, den burde måske også fedt samme sted, men den kan man godt få lidt ned, sådan der. Lad os prøve at se, hvordan egentlig det hele lyder nu her sidst. Godt, hvordan vi skal kæmpe lidt med de ændringer, jeg har lavet. Det så da okay ud, ikke? Og så kan man så vælge at sige, jamen, det ser hovedfilen eller hovedvideoen, og det også gerne fade lidt hurtigere ud. Jeg prøver at se, om det giver en lidt anden effekt. Den er, yes! Og det er jo egentlig bare nogle simple småting, kan man sige, der egentlig er med DaVinci Resolve. Hvis der er nogle andre typer effekter, du meget gerne vil se, jamen, så må du meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, fordi altså hvis jeg skulle lave en video med alle mulige effekter, hold op, jamen det vil tage timevis og bearbejde det, kan man sige, i hele det her. Men det hele det her, kan man sige, det hele den her feed, jeg faktisk fik lavet her, kan man sige, den her YouTube Shorts, så man kan se ind på min YouTube-kanal under Shorts, selvfølgelig. Og hvis du nu følger med på min kanal, jamen så husk nu, som sagt, jeg skriver også en gang imellem ind på min fællesskabshop, der er inde på YouTube. Så der kan man også gå ind og se, hvis der kommer nogle små beskeder frem om ting og sager, der nu sker i både på kanalen og i mit liv. Så med det kan jeg godt sige, at vi ses derude, vi ses i fremtiden, og vi ses i næste video. Det bliver fedt.